Hvad kalder man det her? Ja, nemlig en ært på en gaffel. Hans hoved er ærten. Hans hoved er ærten! Sjovt. Og hvad er så det her? Det er en bagdel i en elevator. Au! Hæ? Op med humøret, herr Robinson. Ved du, hvad jeg gør, når jeg er lidt nede? Jeg kigger på det her. Hey, se hvad jeg fandt. Elektrofed. Kom i form foran TV'et. Det her hjælper nok. Der står, skaber velvære og lykke. Bivirkninger kan give elektrisk stød, hårdtab, depression, blackout, hukommelsestab, bla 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 bla. Aha, giver hurtige resultater. Det er lige, hvad du har brug for. Okay så, skru op for strømmen. Han bevæger sig. Det virker. Han bliver mere. Skru op. Han smiler. Han smiler. Ser han glad ud? Nej, han ligner mere en bulldog, der stiger op på solen. Synes du ikke? Tja. Hvornår så vi ham egentlig se glad ud sidste gang? Nå ja, det var den dag, du lærte at binde din snobbånd. Au, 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 au! Det gør ondt! Au, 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 au! Smilet på hans ansigt. Det vil jeg huske for altid.